chat. Terminal! Vi er landet i Herning. Vi skal gå hele vejen til MCH Arena. Resultatet i dag, hvad siger vi? Hvad tror du, det bliver? Jeg tror, det bliver en spændende kamp. Jeg tror, det bliver en 4-3'er til Midtjylland. 4-3'er? Jeg tror, at Klysner laver hat-trick. Og så tror jeg, at Midtjylland laver 4 gode basser. Så Midtjylland tager sejren. Jeg siger 2-2. Jeg siger simpelthen, at Midtjylland spiller tredje gang uafgjort i streg. Se her, Ludvig, hvis du lige kigger ud i horisonten, ved siden af boksen, der kan vi altså se MCH Arena. Men omvendt er også... Ej, stadion er her. Vi er fandme. We are here. We are here. Turn me up, MCH Arena. Det der jo er vildt nu, ikke? Normalt så får folk ikke lov at gå derind. Men det gør vi, fordi vi har fået lov til alt i dag. God middag også. Hej. Fornøjelse. Der har vi altså alle spillerne her, venner. Ah, men det er jo lækkert. Inden her, hvor det hele sker, det I måske ikke normalt kommer til at se. Det får I simpelthen over at se i dag. Det er altså nogle flotte trøjer. Den er jo lige udkommet. Og venner, hvad rater vi den her? Jeg vil jo sige, at det er top 2 i Danmarks fedeste trøje i den her sæson. Top 2? Hvad er over det? Top 1? Ja, så kommer top 1. Nej, men top 2. Det er den her, og så synes jeg, at OB har fået fede trøje i år. De står her. Farlige Franco. Jeg går på den anden side. Ja, lige præcis. Farlige Franco der. Jamen, det er jo 10 ud af 10, det her, venner. Nej, hvor er du god til det der, dreng. Chat. Så skal Franco på. Bare hvordan? Sådan her. Yes. Nu er jeg nøje på. Nu skal vi lige lade de professionelle i gang her. Vi får du hele trykket ind over. Gør det. Træk ned. Ja. Helt ned. God mand. Ikke for den side der. Nå, okay. Ikke for den her side Det her. er simpelthen den her trøje, I kan vinde derude. Prøv at vinde. Yes. Nej, hvor er det flot. Så prøv at gøre den... Prøv at holde den nedad sådan her. Så du hele tiden lægger den trykket nedad på den også. Ja, giver mening. Men den er ikke sygt varm. Halløj, fyr. Chat. We did it. Og det er guldtryk. Hold da kæft. Den er flot. Det må jeg sige. Ej, hvor er den 10 ud af 10, venner. Hvem er din yndlings, altså Midtjyllandsspiller, bliver spurgt? Yndlings? Ja. Jeg har mange. Jeg har du skal vælge en, der bliver spurgt om en. Så det er enten Byskov, Danny Silva og Gygorza. Sjovt, at ingen af dem så er blevet valgt som trøjen, du har valgt. Altså, ja, det er det, jeg har dem allerede jo. Okay. Men prøv at se det her. Nej. Hvad i alverden er det for en trøje at komme ind i FCM-shoppen på det der? Altså, hvad er det for en gamle har taget sønderjyske trøje på en FCM-shop. Men ved du hvad, det er det, fodbold kan. Det kan samle mennesker. Det kan samle folk jo. Hvor er det professionelle? Nej. Hvor er den? Så går vi altså ind her. Vi har simpelthen omklædningsrummet. Chat. Prøv lige at dyrke her. Altså, jeg har jo været herinde et par gange, men altså, hver gang så får man sådan, det sidder i kroppen. Nej. Okay. Han er tilbage i truppen. Nu rører jeg, altså, må jeg røre trøjen? Nej, det må du ikke. Vi må ikke røre noget, vi må kun kigge. Det er godt, jeg spørger, inden jeg laver mig Man dumme ser ting. aldrig med øjnene, jo. Hvad siger du, chat? Er det her ikke et kæmpe W? Prøv at overveje det her. Så kommer man ind her, så sætter man sig på sin plads. Helt nervøs. Prøv at se der, så er der tidstavle her. Og hvad betyder det? Så er der 4 minutter til hvad? Det er fordi, så starter den på, når de skal ud til varme op, og når de skal ud på banen. Okay, så ved de præcis, hvornår. Ja, lige præcis. Smartere. Ja. Hvem er din yndlingsherinde? Jeg tror, min yndlings må nok være Gygorza. God mand. Ja, det er god mand. Og det er lidt biased af, han prøv lige at se her. Godt kan lide os. Og så er der Danny Silva. God mand. Men der er mange gode, der... Er det ikke ham? Det er faktisk som rent en analytiker, ikke? Jo, analytikeren, der plejer at styre... Analytikeren? Nogle gange er der en spiller, men som regel så er det ham. Er det ikke den nye spiller fra Nigeria? Ja. Var han også på bænken i første kamp? Han fik debut i kampen mod... OB? Nej, fordi jeg var over at se OB, der synes jeg nemlig ikke, han var der. Var han god imod det skottiske hold? Ja, det var det. Ja. Hver eneste gang bolden var ude, så sprinter han efter den. Ja, men det er også det, han giver liv. Det kan jeg godt lide. Ej, det er så lækkert. W. Alexander, jamen han er en god mand. Det er der ingen tvivl om. Men venner, vi skal også ud igen. De skal lige gøre det sidste klar, inden spillerne ankommer. Der er jo kun 2 timer og 40 minutter til kampstart. Chat, hvilken plads føler I her vil være mest... Altså, hvor vil I helst sidde? Hvem vil I helst sidde ved siden af? Hvilken spiller? Hvor sidder man egentlig bedst her? Det er jo hans faste plads. Okay. Har de andre ikke faste pladser? Ikke lige så meget som han har. Okay. Nej, det er mand, der styrer. Men det er jo heller ikke hver gang, der ligesom er alle er i holdopstilling, hvor målmænd, de er der jo
typisk altid i, altså ikke startelver, men på holdet, ikke? Drøjers øje, han har pollenallergi, chat. Når jeg har så meget pollenallergi, at pollenallergien, altså, jeg ved ikke hvorfor, at det lige er mig af alle. Mbabu Osorio. Osorio. Han har hovedet. Han er der. Han der. Det er også en god mand. Plads, faktisk. Ej, jeg glæder mig så meget til at se fodbold nu. Altså, store bane, chat. Jeg tror, ikke de sidste 2 år, men ellers så plejer de at vinde Danmarks bedste bane. Gør de det? Jeg tror, Midtjylland og Brøndby, de plejer at vinde Danmarks bedste bane i Superligaen. Skal vi gøre med banen? Nej, det må vi ikke. Du må røre græsset med hånden her. Skal vi fucking gøre det? Må man gøre det? Ja. Kan du mærke energien? Ja, det er sindssygt. Jeg tror, jeg vil give alt, jeg havde, for at få lov at spille en Superliga-kamp. Mener du det? Jeg tror aldrig, du kommer til at spille Superliga. Jeg tror op rigtig godt, ikke? Jeg tror godt, jeg kunne spille venstreback i dag. Jeg tror det. Der har vi the go! Har vi jo The Lupus. Au! Har vi godt, gamle? Hvad så, boys? Er vi Ja, klar? tak, mand. Lige måde. Lige måde. Det Nok bliver godt. Det er bort egentlig. Og fed trøje. Ja, Har du ikke kørt en langærmet? Den er jo kommet i dag. jeg synes, det er lidt for koldt. Jamen, det er jo lækkert. W Mascot. W Mascot. Det er jo Lupus jo. Det er Lupus. Ja. Hey, god kamp. God kamp. Der er altså også en god mand her, chat. En stor spiller fra FC Midtland. Oliver Sørensen. Vi fik en god kamp. Hey, vi fik et svar tilbage. Hey, det tager jeg. Gamle? Ja, det kan jeg godt. Gamle? Jo. Har vi det? Må jeg spørge om noget? Ja, selvfølgelig. Hvis du scorer i dag, ikke? Kan du lave en julescene for os? Det kan jeg godt. Mener du det? Ja. Okay, det er meget stille og roligt, ikke? Hvis du scorer, ikke? Så Jeg lige ligger den med her autograf for telefon, chat. bare lige et par gange. Okay. Kan du gøre det? Det er jo Ej, sindssygt mor. Hey. God kamp. Nej. Ja, selvfølgelig. Nej, han gør det. Ja, hvor skal jeg slå hen? Chat OSW. Ej, Sønderjysk skal kommer nu. Så har vi ham jo. Familie. Gamle! Nej. Det kan godt være, at den er trøje på i dag, men stadig hat-trick. Det er sgu den forkerte trøje, det Du der. skal have hat-trick. Er vi der? Jeg så lidt af stream på vej over. Nå, det er lækkert. Han havde den rigtige Ja, det er også det der. Alle gutterne er der. Er du klar? Ja, Energin gas. Er du i start? Nej, det ved du, det må du ikke sige nu. Det må jeg ikke sige nu. Nej, Der kommer en time ind. Ja. Lille teaser. Ja. Men Energin gas, vi ses lige pludselig. Vi ses på. Hey, ses. ses. Ja. Hey, godt nu. Ikke drøje incident med handshake. Ej, Knudsen er god mand. Også en god mand. Flere vi kender er crazy. Og det er fede sneaks. Det er sgu det fede sneaks. Og gode spillere her. Hvad siger du? Gode spillere. Ja. Ej, de har soundboxen med. Og der var en, der sagde, at de vil have en masse akker. Spiller han for Sønderjysen? Nå venner, skal vi se her? Er du klar? Jon Storheds. Luk. Nej. Åh, shit. Ja. Skal vi ind og jonglere? Vi skal jonglere. Kom så. Okay, ja. 1, Sidste forsøg. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15! Hey! Hey, vi gjorde det! Kommer Sønderjysk hjem på banen her.